Den vigtigste forudsætning, når man er ude kigge på Flaskams TV, er selvfølgelig, at man kommer hjem med det tv, som man synes, der står pænest. En anden vigtig ting er at kaste et blik på bagsiden af det tv, man er ude og øh, kigge på. For at man kan få det til at køre optimalt med en EG-MED og vores box, er selvfølgelig vigtigt, at der er en HDMI-indgang på tv'et. Ønsker man ikke at bruge vores boks og køre digital kabel-tv direkte på skærmen, skal vi selvfølgelig også kigge efter en ganske almindelig antenneindgang. Hvis man har koblet skærmen op på netværk og gøre brug af mange af de ting, som tv'erne kan i dag, er det også en vigtig ting at kigge efter. Og har man et stereoanlæg og ønsker at få en lidt bedre lyd ud af sit tv, jamen så er det også en vigtig forudsætning at kigge efter, om der er en digital, såvel som analog, udgang på tv'en. Fordi jo fladere tv, vi snakker, jo fladere bliver lyden faktisk også. Så er lydudgangen og ellers hvad der er tilslutninger er en, en vigtig forudsætning, når man udkigger på TV. En.